Ja, godt, Sis. Det må man ikke, Cindy. Jo, man må gerne. Nej, man må ikke. Godt, basen. Det er skyggerne. Ja. Ja, det var farligt. Ja. Kom så, basen. Den blev beskidt. Kig. Vend rundt. Nej, det er Cindy optager, siger jeg. Ja, det ved hun godt. Nå. Ui. Nå, nu skal man sgu til at bukke. Nu skal man gå under først. Ja, ja. Drej. Godt, Jasmine. Er det omsvingning? Ja. Fanden da. Bare, ja. Røde bane. Ja. Lidt, ikke? Godt, Jesse. Nej, så ved hun om. Fanden kan han lige skid. Nej. Mit hjerte, det banker. Godt, Jasmine. Woo!